det arbejder bevidst med at få folk til at være fokuseret på visse produkter frem for andre, det kan være meget, meget stærkt og meget effektivt. Det er jo så, markant nogle steder i verden, at de fattige, for eksempel SAR Brasilien, de kan jo finde på at stå ind for at få et på Nike-gummisko. I ved jo selv, når I tænker på, hvad det er, I vælger til og hvad I vælger fra. Ikke? Der er ting, I gerne vil gå i, og der er ting, I absolut aldrig må finde på og tage på. Og det er jo meget reklame, der er med til at, kan man sige, påvirke jer via tv. Hvorfor spiller jeg ikke lotto den dag, hvor der var 34 eller 40 millioner? Nu er der en anden, der sidder et andet sted inde i Danmark og jubler og er glad og begejstret. Ikke? Og der arbejder vi selvfølgelig på det her med at sige, jamen prøv at tænke over, det var dig. Så misundelsen, den ligger sådan, kan man sige, en af de mange ting i det her med, når der er noget, man kan vinde, eller man kan få. Også det der med, når man går på tilbudsjagt, ikke? Så når man hører om, så må sige, nogle af ens venner og sådan noget, der har fået noget ultrabilligt, så tænker man, pokker så også, ikke? Det kunne have været meget. De følelser, som psykodødssynder dybest set sin besidder, som man prøver at arbejde med, direkte eller indirekte. Meget af det er jo indirekte. Altså det er ikke sådan, at man taler om det sådan lige over, at man siger, at I var skabt over misundelige over, at den fik de her ting. Det ligger mere skjult. Så jo, man bruger det bevidst, men det her, det man bruger blandt andet, man bruger alle mulige andre ting også. Jeg taler også meget om det her med altså sådan, det der med, at man sætter begrænsninger på, eller man sætter tid på, at hvis du kommer ned mandag mellem 8 og 10, kan du ikke der er heldig og få nogle af de her ting til ekstraordinært billigt. Så der er mange aspekter. Bruger I dødssynder her? Ja, det gør vi. Det gør vi bevidst. Det gør vi helt klart. Vi gør det sådan doseret. Vi gør noget, hvor vi, hvis vi synes, det er relevant, så gør vi det. Men der kan være rigtig, rigtig mange faktorer i det. Der er jo ikke én opgave, der dybest set er identisk med hinanden. Altså, selvfølgelig er der visse ligheder, men som regel så har vi nogle helt separate udfordringer, som vi skal ind og kigge på. Synes du, at der er for få regler omkring brug af dødssynder i reklame? Altså man kan så diskutere sådan noget etik og moral og den slags i forbindelse med reklame. Så kan man sige, at man bruger det, kan man sige, så langt ned ad vejen, at man føler, at man kan stå inden for det. Det er også meget op til byrådets egen moral, som jeg sagde før. Altså det her med, at man føler, at man kan stå inden for det, og det skal gøres på en ordentlig, super måde. Og man kan godt, der er nogen, der går meget langt, det er jeg ikke altid enig i, men altså, man kan bruge sådan noget meget bevidst. Det er meget stærkt på. Vi gør det, kan man sige. Vi gør det også bevidst, og vi gør det også med sådan kan man sige, et vis ansvar, hvis man kan sige det sådan. Ikke? Synes du, at der kan ske noget ved at bruge dødssynder i reklame? Det er jo kloge forbrugere, det vil sige, I kan godt se, hvis noget virker stødende, eller for langt ude, eller prøver at love for meget, eller prøver at bruge virkemidler for voldsomt, så trænger det væk til at sige, at jeg gør det ikke for useriøst, det er for åndssvagt. Ja. Altså, jeg tror ikke, millioner, det er det første, forbrugerne vil sige. Ja, jeres reklamerne er sådan noget meget gennemtænkte. Så der virker. Det, man virkelig gør, det er, at man bruger rigtig, rigtig meget tid på at teste ting. Man har analyseinstitutter, som simpelthen går ind, og så tager de den her pågældende film. Så laver man en storyboard, det vil sige, at man går ud, og så får man tegnet hele historien. Og så får man skrevet nogle linjer, der fortæller, hvordan kommer det til at foregå. Det kan endda være, at man finder et stykke musik, man gerne vil spille. Så gør man det, at man får det lagt ud på nettet. Så man ligesom føler, at det er, sådan kan man sige, en tegnet, det er virkelig en tegnet film. Det er ikke en færdig film, det er en tegnet film. Det er nok, så man forstår, hvad det kommer til at handle om. Så spørger man den målgruppe, det vil sige dem, man regner med, man kan sælge et produkt. Så spørger man så på nogle forskellige parametre. Hvad synes I om den her? Så taler man om liking. Altså, er det charmerende? Kan det altid betale sig for jer at reklamere for et produkt? Ja, altså man siger, at man laver en kalkyl, det vil sige, hvad er det koster at lave reklame? Man kan sige, alle de sociale medier, dem kender jeg jo altid, så sidder og bruger dem hver dag. Jo. Altså, jeg har lagt mærke til med Christian, det er jo ikke altid, de mødes og sidder og slutter. De gør det jo over nettet i stedet for, det er meget nemmere. Ikke? Altså for eksempel Facebook, bare for at nævne noget, eller hvad det nu er, man bruger, der gør man jo det, at der kan man jo tale med hinanden. Men der gør man rent faktisk også nogle gange, der kan man jo linke til hinanden og sige, så det der fede, det er lige så og så videre. Ikke? Og så bruger man faktisk nogle gange jer som en form for, kan man sige. Synes du, at der er for få regler for reklamer i det hele taget? Hvis der er sådan nogle ting, hvor man
udstiller folk på en uheldig måde, så det er jeg meget imod. Altså nogle ting, det er som, altså det er også derfor, jeg snakker om det, der skal være noget moral, der skal være noget ordentligt i det, fordi ellers så er det ikke det værd.